I den her video, der skal vi lave denne her fine valentines top. Og man kan selvfølgelig godt lave de andre farver, hvis det er det. Det skal ikke være det, der skiller os ad. Jeg har brugt det her gang, jeg sætter lige et billede ind af, hvordan det ser ud. Jeg har kun lige de sørgelige rester tilbage. Jeg har brugt cirka 5 nøgler af den her type. Og så har jeg brugt en 4 mm hæklenål. Og i forhold til størrelse, så måler jeg bare på mig selv, så det vil sige, det gør du også bare. Og i forhold til masker, så skal man selvfølgelig kunne slå luftmasker op, og så bruge fastmasker. Det er egentlig bare det, der er gjort hele vejen igennem. Og hvis du er totalt ny til det her, så ligger der videoer på min profil til, hvordan du både laver luftmasker og selvfølgelig også fastmasker. Så vi starter ud med fronten, og så er der ikke andet at sige end god fornøjelse. Så håber jeg, at du har garn og hæklenål klar, fordi så er det altså bare i gang. Jeg starter med at få lavet en lykke, så jeg kan få slået en hel masse luftmasker op. Og hvor mange luftmasker du skal slå op, det kommer egentlig bare an på din størrelse. Om lidt så kan du se, hvor jeg måler på mig selv henne. Og som du også kan se her, så er det jo kun en halv gang rundt om maven. Den anden halvdel, den kommer til at være, når vi laver delen til ryggen. Og herfra, der starter jeg i nummer 2 maske. Den maske, jeg har min hæklenål i, den tæller som nummer 1, så det er den ved siden af, der er nummer 2, og det er her, jeg starter. Og ja, herfra er det så bare i gang med en masse fastmasker, og hvis du er ny og sådan lidt, nej, hvordan er det nu lige med dem, så lige når jeg starter med en ny maske, så tager vi den lige hurtigt, ikke? Så en fastmaske, det er, hvor du tager hæklenålen igennem den næste maske op og fanger noget garn, kører ned igennem, så du nu har 2 lykker på din hæklenål, og så tager du lige en gang garn mere, ned igennem begge lykker, og så har du en fastmaske. Så lige nu, der fortsætter du med fastmasker, indtil du har den første række færdig. Når du så kommer ned til enden, så laver du lige en vendemaske. Det er egentlig bare, at man laver en luftmaske mere, og en vendemaske, det laver du hver gang du når ned til enden, inden du lige vender dit projekt og kører videre med dine fastmasker. Og pointen med de her vendemasker, det er for, at vi bevarer det samme antal masker gennem hele vores projekt, og så vi ikke risikerer, at den lige pludselig bliver skæv og sådan går indad ud i siderne. Og en anden lille ting, når man når ned til slutningen af sin række, altså helt nede i enden, så kan du se her, der er sådan en lille dut, altså en lille bitte maske, ikke? Det er den maske, som jeg bruger til at afslutte min række i, fordi jeg synes bare, det bliver mere lige ude i kanten. Og igen her laver du selvfølgelig også en vendemaske, vender dit projekt, og så kører du bare videre med en masse dejlige fastmasker. Man bestemmer jo selv, hvor lang eller hvor kort den her del den skal være. Når man så kommer her til cirka lige over toppen af ens barm, så skal vi lave det, der hedder indtagninger, for at vi så får den der form op i en trekant, så til sidst den ligesom ender op i halsen med at være lidt mere smal, ikke? Så når vi skal lave indtagninger, og vi er gang i fastmasker, så starter du ud, ligesom du gør med en fastmaske, under masken, op og fanger noget garn, så du har 2 lykker på din hæklenål. Men i stedet for at færdiggøre masken her, så tager vi den under den næste maske op og fanger noget garn, kører igennem masken igen, så vi nu har 3 lykker på hæklenålen. Og så er det igen op og fange noget garn, som du så kører igennem alle 3 lykker, og så har du altså lavet en indtagning. Og når du har lavet den, så fortsætter du med dine fastmasker, indtil du kommer ned for enden af den her række. Og når du så har 2 masker tilbage på rækken, så laver vi en indtagning mere. Så igen, du starter ud, ligesom når du laver en fastmaske med at køre under masken, op og fanger noget garn, så vi nu har 2 lykker på hæklenålen. Men i stedet for at afslutte, så kører vi den direkte ud i den sidste maske, op og fanger noget garn og kører igennem alle 3 lykker. Så har du endnu en indtagning, og igen laver du en vendemaske, vender dit projekt om, og her starter du også den nye række ud med at lave endnu en indtagning, så hver gang du starter en række, så laver du en indtagning, og hver gang du slutter en række, så laver du en indtagning. Og så kan du ellers se, når du begynder at komme nogle rækker op, at det sådan går indad, og vi får lavet denne her sådan trekant, der går op mod halsen.
du så nærmer dig halsen, og du er cirka ved denne her bredde, igen det er sådan lidt op til dig selv, hvor bred eller hvor smal du gerne vil have den ender, så slutter jeg lige af med at lave 2 rækker, der bare består af fastmasker, uden vi laver indtagninger. Så slutter du dit projekt af med at lave en vendemaske, hvor at du bare lige får klippet garnet af, og så kører du garnet hele vejen ud igennem. Så har vi fronten af toppen her. Tada! Næste step, det er så at lave det stykke, der skal være på ryggen, og igen her, så kan du se, hvordan jeg måler det. Og ja, det er jo så den anden halvdel til rundt om maven, så det ender med at dække os hele vejen rundt. Og her er fremgangsmåden fuldstændig som da vi startede på fronten med, at vi slår vores luftmasker op, og så er det ellers bare i gang med fastmaskerne. Men selvfølgelig uden de her indtagninger, det her stykke, det skal bare ende ud med at blive en firkant. Vil have en feeling af, hvordan det her det kommer til at se ud, så har jeg nogle maskemarkører, og maskemarkører, det er de her. Og jeg var sådan lidt til at starte med sådan, ej det behøver jeg ikke, så købte jeg dem og var sådan der, okay, de er faktisk rigtig gode bare. Fordi især sådan med ryggen, der var jeg sådan lidt, okay, hvor langt skal den lige gå op? Og igen, det bestemmer man jo selv. Men her, der har jeg lige sådan en feeling af, okay, her, der synes jeg faktisk, den er ret god, ikke? Og det sidste, det er så her rundt om halsen. Og der stod jeg lidt mellem 2 muligheder. Endte med at gå med en lang. Den kommer selvfølgelig også til at være syet på toppen. Og så kan man enten binde en sløjfe eller en knude, og så have den ned langs ryggen. Denne her, der har jeg slået en pokkers masse masker. Så den er cirka 1 meter og 10 cm i længden. Så startede fuldstændig som med fronten og med ryggen. Med bare at lave fastmasker hele vejen igennem. Og det er ikke ligefrem den sjoveste del, den her, men det går. Og min er cirka 4 cm i højden. Så nu skal vi have sat det hele sammen, hæftet ender, og så er det det. Så nu skal vi have sat den sammen. Jeg kommer bare til at hækle den sammen med fastmasker, så jeg har lige lagt det ud på bordet med maskemarkører ude i siderne, så der er en lille smule styr på det. Så her, der tager jeg min hæklenål igennem den yderste maske i begge mine lag her. Tager min garnnøgle og lige kører den rundt om hæklenålen og så ind igennem begge masker i de her lag. Tager lige garnet rundt om hæklenålen og så kører jeg bare direkte ned igennem min lykke. Og bare lige for at der er en ende mindre, vi skal hæfte, så kan man faktisk lige få ordnet den nu. Fordi så sørger jeg lige for, at jeg hækler over den, så jeg har den hele tiden liggende ned langs det stykke her, jeg er ved at hækle sammen. Og hvis du synes, de nogle gange godt kan være sådan en lille smule irriterende at få igennem der med hæklenålen, så skulle jeg helt sige, at du er ikke den eneste. Men altså, det er muligt, der er masser af masker og huller til, at man sagtens kan gøre det. Jeg kan bare godt lide, at det bliver sådan lidt tæt, men det er jo bare mit problem. Og så er vi kommet til, at det her halvstykke, det skal sættes på toppen. Så der starter lige med at sådan strække det ud og finde midten og lige markere med en maskemarkør. Og på selve toppen, der går jeg lige i gang med at tælle, hvor mange masker der er. Og ligeledes her finder du midten, sætter endnu en maskemarkør, og den kan du så også lige hæfte op i den der halsting der, ikke? Og her, der hækler du dem også sammen, fuldstændig ligesom du gjorde nede i siderne, ind med hæklenålen rundt om med noget tråd, så du lige får startet op. Og så ellers bare køre videre med fastmasker, og heroppe, der er det sådan nogle gode masker, man skal sådan arbejde med, ikke? Så det er lækkert. Så er sidste step simpelthen bare at få hæftet ender. Og her, der skal du bruge en nål, hvor at dit garn selvfølgelig kan komme igennem hullet. Og der er sikkert også flere forskellige måder, man kan hæfte ender på. Jeg tager nålen på min tråd, et af de her ender, jeg har, og så slider jeg det ligesom ned igennem nogle af de her masker, men kun på den øverste side. Så kører jeg tråden ned igennem og tager lige et par masker mere til den anden side. Så kører jeg lige tråden igennem den lille lykke, som I kan se, der kommer der.
og så klipper jeg egentlig bare tråden af, og så har jeg hæftet min ende. Og så er det også bare i gang med at gøre det med alle enderne. Så nu har jeg altså en valentinstop, simpelthen. Og med det, så er jeg simpelthen nået i mål med min første hækle-tutorial herinde på YouTube. Så altså, jeg håber, I kunne lide den her video, og så må jeg ellers følge med for endnu flere hæklevideoer. Og så skal man jo like og subscribe og alt muligt herinde, ikke? Det finder I selv ud af, ikke? Og tak, det er godt, det var hej.